Jeg har nu fået printet mit mønster ud og klistret det sammen, så vi er klar til at rette det til. Og det her er jo bare en grundform, der er lavet ud fra de standardmål, jeg nu engang bruger til at lave mønstre ud fra. Og vi er jo alle sammen forskellige, så der er nok nogle tilrettelser, jeg gerne vil lave, sådan at den her den rent faktisk kommer til at sidde pænt på mig. Jeg har skrevet mine mål ned, og jeg går ud fra de mål, som jeg har taget, som du kan finde. Du kan finde måleskema i blusekonstruktionsbundlen og printe et målskema ud, eller bare finde de mål, du skal tage der, og så har jeg bare skrevet dem ned på papiret her, så de er lige foran mig. Så det første, jeg vil gøre, det er at kigge på de her tal. Jeg ved, at jeg ligger sådan cirka omkring en størrelse 44, så jeg vil tage den som udgangspunkt. Men det første, jeg lige vil, det er op ved halsen her. Jeg vil lige se, om min hals kan være her. Jeg har en nakkebredde på 8 cm der omkring, så jeg vil lige måle, om der er 8 cm. Jeg forestiller mig, at der er en linje heroppe, det er derfor, jeg lige bruger sådan en vinkellineal her, og så går jeg op til størrelse 44 her og ser, om der er 8 cm. Det er der absolut ikke. Den er kun 6,4 her. Så det, jeg gør, det er, at jeg lige tegner nogle forlængende streger her. Jeg vinkler den simpelthen bare. Jeg fortsætter midt for opad, og så laver jeg en streg, der går hen over den der skuldersøm, der er ved størrelse 44. Så hvis du kan pejle dig ind på en af størrelserne, så gør det. Hvis du er større eller mindre end dem, der er her, så kan du bare sådan justere til at gøre det lidt større, og så simpelthen tegne lidt ud over stregerne. Det er okay, fordi jeg har kun i gåseøjne lavet fra størrelse 34 til 50. Så hvis du er en anden størrelse af dem, der er, så følger du bare nogenlunde de buer og streger, der er, men så laver det efter de mål, som du har. Det er helt fint. Jeg skal prøve at se, om jeg kan komme ind på det sådan løbende, som jeg retter den her til. Jeg vil gerne have 8 cm ud her, så jeg ved, at min hals kan være der. Jeg sætter lige en streg, og jeg vil gerne have det i samme højde her, som den originale skulder- eller nakkehøjde her. Så jeg tegner de 8 cm ud på den her. Og så vil jeg gerne have 8 cm ned. Og det er igen noget, der kan rettes til, når jeg skal til at prøve den. Men jeg vil lave en ny halsudskæring her. Den skal være vinkelret her ved midt for. Sådan der. Jeg håber, du kan se min streg. Jeg har forsøgt at tage en tyk blyant her. Sådan at man forhåbentlig kan se. Yes. Sådan. Ny halsudskæring. Jeg kan lige måle efter, hvor mange centimeter jeg er kommet ud. 1,4 cm er jeg kommet længere ud. Så jeg gør lige det samme her på bagstykket. Jeg skal ikke længere ned. Jeg skal bare længere ud på skulderen, fordi det er det samme. Der er 2 cm ned her omme ved nakkerundingen her. Så hvis jeg lige gør sådan der. Så den her, den er 2 cm ned. Dyt, cirkus, eller også sådan 2,5. Men det skal bare være det samme. Det er noget, man retter til på sig selv, hvis det er. Det er nødvendigt, når vi har udkopieret den og prøver den af. Så jeg gør det samme her. Sætter en streg 8 cm ud, og så kan jeg lave en ny nakkerunding, og jeg bruger bare den samme størrelse. Størrelse 44. Så jeg går ned til den streg. Uit, uit. Uit. Og selvfølgelig den måde, som jeg fandt min størrelse på, det var lige at måle sådan cirka omkring brystvidde og talje, og sådan, hvad jeg nu kom nærmest. Så jeg går ud fra den. Yes, så har jeg fået fikset min halsudskæring. Lad os tage skulderen så. Fordi altså nu er den jo blevet kortere her. Min skulderbredde er 12 cm, og nu er den jo højere op, eller ret langt fra den originale størrelse 44. Jeg har ikke lyst til at lave en super skrå streg her. Jeg vil egentlig gerne have den samme skråning her. Så det jeg gør, det er, at jeg følger de skråninger, der er fra mønstret. Og her der skal jeg lige finde ud af, om mit brystpunkt det er i den bredde, jeg gerne vil have. Åh, kunne du nu se? Altså, jeg vil gerne have den samme skråning her ved skulderen, som de originale her. Så jeg har ikke lyst til, at jeg laver en super skrå skråning ned til størrelse 44 her, så jeg laver en parallel streg med de andre.
Så det, jeg lige skal tjekke, før jeg sådan tegner den her færdig, det er, jeg vil lige tjekke, om mit brystpunkt, det er cirka i den bredde, jeg gerne vil have. Og jeg har cirka 20 cm mellem mine fordele her. Så jeg måler lige, om der er 10 cm. Så tager jeg lige en stor lineal her. Jeg kigger ind til størrelse 44. Der er 9,9 cm. Og ved du hvad, det tænker jeg er okay til at starte med. Så jeg går bare efter den originale. Eller også, jeg tror, der er 1 mm her. Ved du hvad? Jeg tager størrelse 46 brystpunkt her. Og så kan jeg jo i teorien med det samme lige måle ned her, om min brysthøjde er her. Jeg har 28 cm i brysthøjde. Det er simpelthen, hvor du måler fra nakken og ned til spidsen af dit bryst. Og jeg måler 28 cm ned, og så sætter jeg mit eget brystpunkt her med en stor fed streg. Og det er cirka en centimeter lavere end størrelse 46. Så her er mit brystpunkt, og så kan jeg så lave det andet ben herop til. Og så kigger jeg lige på den her side, hvor min streg går til, og så laver jeg en streg, der går cirka det samme sted. Det vi skal sørge for, det er, at det her ben og det ben, der går op her, kommer til at være lige lange. Så derfor så skulle det gerne ligge samme sted. Så jeg er gået ud fra størrelse 46 streg ned, så jeg går også ud til størrelse 46 streg opad. Og så kan jeg så måle. Er du 28 cm? Det er du nu. Yes, det passer meget godt med her. Sådan der, og så fortsætter jeg bare med den her. Jeg følger de samme linjer her, så vi har nogenlunde samme skråning. Sweet. Sådan der. Og jeg kan jo bare lave den lidt længere, fordi jeg skal lige tjekke, om den er 12 cm. Så jeg måler herover på den første lille del. Og den er 2,4. Så fortsætter jeg herover og måler ud til 12 cm. Fordi min skulderbredde er 12 cm. Sådan. Altså det er jo lige før, jeg er en størrelse 46 mere heroppe af. Nå. Yes. Så ved jeg, at jeg skal den vej. Så nu har jeg fået min skulderbredde her, og jeg vil lige gøre det samme bagpå, så vi ved, at skuldersynene kan passe sammen. Den må så gerne være 13 cm, fordi at skulderbredden bagpå må gerne være lidt større, sådan at man kan holde stoffet til. Så, hvis jeg prøver at måle der fra mit nye punkt, som er, den passer meget godt med 12, nej, hvad hedder det, størrelse 46 her. Så jeg følger den linje, fordi at det er en god linje at gå efter. Og så er den lige en bitte my kortere her. Sådan. Var den ikke 8 her? Jeg synes, jo, den er 8. Fint nok. Sådan. Så i højde med størrelse 46 her. Men jeg tror, jeg kommer til at følge størrelse 44, fordi nu er den 13 cm. Yes. Så det, jeg bare gerne vil sørge for, det er, at skulderbredden passer til min skulderbredde. Så langt, så godt. Yes. Så før jeg vil tegne min ærmegab ind her, så vil jeg lige måle brystbredden her. Og det måler jeg sådan cirka omkring brystpunktet, så jeg måler over mit brystpunkt her. Og jeg er 104. Så der, hvis jeg nu lige går ud fra størrelse 44, så kan jeg altid plus eller minus centimeter. Det er nok plus, skal du se. Der er, hvis vi siger 24,8. Og cirka samme højde bagpå, 26,5. Så har vi 3, 11, 51,3 gange 2. Det er 102,6. Det er lige lidt nok, når jeg er 104. Så jeg mangler 1,4 cm, og så vil jeg gerne have 2 cm ekstra, så det er 3,4 cm ekstra, jeg skal have omkring min brystvidde. Det er jo næsten 4 cm, og der er 4 cm forskel mellem størrelse 46 og 44. Så hvis jeg sådan tænkte, så kunne jeg også bare runde op, og så lade de 6 mm være fint. Så ved du hvad, jeg tror sørme, at jeg lader den gå ud til størrelse 46, så ved du hvad. Eftersom vi bruger størrelse 46 heroppe ved min skulderbredde her, så kan jeg jo bare
tage størrelse 46 her ved brystbredden her. Og vi gør det samme her. Nu går den så fra størrelse 44, så jævner jeg den ud stille og roligt mod størrelse 46. Jeg går lige midt imellem de her linjer hernede. Vidt ved rundingen. Og så går jeg ud til størrelse 46. Så ved brystbredden, der er jeg størrelse 46. Og så tjekker vi lige taljen. Og der skal vi selvfølgelig lige huske, at vi skal forbi de her indsnit. Min talje er 84. Jeg går fra indsnitsben, og så springer jeg over indsnitsbenet. Og så måler jeg, hvis nu jeg tegner en streg, der går lige ned fra taljen her, så jeg ved, det er der 22,5. Og hvis jeg lige kunne tegne en hjælpelinje ned, 22,5. Og så skal vi lige springe over indsnit her igen. Og her også. Sådan der. 43 cm. 43 gange 2, det må give 86. Og det er bare så perfekt, fordi at jeg er 84 omkring taljen. 86 omkring taljen, det er jo bare sådan. Så 44 omkring taljen, så kan jeg jo så tegne min linje ned mod fra størrelse 46 ned til 44 her til taljen, fra brysthøjden til taljen. Okay, lige en ting mere, jeg lige vil have tjekket. Vi er jo forskellige i højden også. Så jeg skal da lige tjekke, om min taljehøjde, den sidder, hvor den skal være. Fordi der er jo nogen, der har en højere talje, og nogen, der har en lavere talje. Vi er jo meget forskellige, og det er jo kun en god ting. Men min højde foran er 45, cirka sådan foran fra min nakke og så ned til taljen hen over brystet. Og min bagved, der er omkring 42-43, cirka der omkring. Så jeg måler helt op fra nakkepunktet her, op fra den øverste spids. Måler vandret, lodret ned. 45 cm. Det er bare så fjong. Og så måler jeg lige bagpå her. Det er så også fra nakkepunktet 44 cm. Så der er en centimeter kortere heromme bagpå. Og det tænker jeg sådan umiddelbart er okay. Jeg er en lille smule kortere, men hvis det bliver nødvendigt, så kan jeg rette det til. Det kan også være, det er noget, jeg kan leve med. Så min talje er okay. Hvis nu, at din talje var højere oppe. Det du kan gøre, det er simpelthen bare at ændre på taljen herude i siden. Simpelthen måle, hvor din talje skal være. Lav en streg. Lad os se, den var 5 cm højere op. Så laver du simpelthen bare en streg. Og så kan du så flytte de her punkter op. Når du har fundet den bredde, du skal have, så flyt punkterne op, og så tegn nye streger. Og så også, du kan se, hvor indsnittene knækker her. Flyt det knæk op til den streg, du har lavet. Eller ned, hvis din talje er lavere. Og det samme foran. Så simpelthen bare flyt knækkene op eller ned. Det kan du gøre. Yes! Så langt så godt. Så min talje er fin nok. Så tegner jeg lige dem her færdig. Sådan. Fordi jeg lige skulle have tjekket det der med højden. Men nu er vi bare super duper tilfredse med højden og bredden heroppe i toppen. Så skal vi lige have tjekket hernede i bunden. Min hoftedybde, den er 26 cm, og det kan jeg jo se med det samme. Det er de her ikke. Så jeg måler fra taljen og ned. Jeg måler 26 cm ned. Hvilket er... Hvor mange centimeter længere ned er det? Det er faktisk lidt over 5 cm længere nede end størrelse 44. Jeg laver bare lige en helt ny streg her. Fordi så ved jeg, det er der, hvor jeg er bredest. Og det er jo igen meget forskelligt fra person til person. Så du skal selvfølgelig, dit mønster skal selvfølgelig være bredest der, hvor du selv er bredest, sådan at det passer til dig. Så her er min nye hoftelinje. Så det, jeg vil gøre, det er selvfølgelig lige at måle. Jeg er 108 omkring hoften. Og hvis jeg går ud fra 44 igen, 26,7 og 27,9. Det må så give 16,
og 14 år, så det er 54,6. Så det må give 4, 8, 9, 109,2 centimeter. Så jeg kunne godt bruge 8 millimeter igen, sådan at jeg har 2 centimeter at gøre godt med. 8 millimeter divideret med 4, det må gå i 2 millimeter, så jeg skal lige have en streg, der går 2 millimeter længere ud end størrelse 44 hernede ved min hofte. Og her fra de originale hoftelinjer, der går de fuldstændig lodret ned til den her streg. Den her længde, der er under hoftelinjen, det er bare en helt almindelig firkant. Der er ikke noget vidde eller bredde. Det er sådan noget, man kan lege med, når man skal til at konstruere. Så det, jeg vil gøre, det er, at jeg vil lave en ny hofterunding, der passer til min. Så jeg følger nogenlunde den her størrelse 44, men jeg jævner den ud mod de 2 mm længere ude end den originale 44 her. Sådan der. Og hvis du har en skrædderlineal, så er det jo bare super meget nemmere. Sådan. Og så kan du jo så tegne videre ned, sådan fuldstændig lodret ned her, og lave en ny bund. Yes, er der noget, jeg mangler? Kan jeg lige tjekke? De her indsnit, det bliver vi nødt til at rette til, når vi har udkopieret og klistret det sammen og skal til at prøve den. Og det tænker jeg, at jeg vil gøre nu. Jeg føler, at jeg har fået det hele med højde, bredde og bredde heroppe og længde. Så jeg føler, at jeg har fået det hele med. Nu vil jeg udkopiere den, og så vil jeg klistre den sammen. Sådan, jeg vil simpelthen sy den sammen i papir med klisterbånd. Så jeg klipper det uden sømrum, og så lukker jeg indsnit, og så vil jeg prøve den foran et spejl. Og bagefter, så vil jeg give mig selv et kinderæg som belønning. Yes!